2012, sommeren 2012, det blev året, hvor SER offentliggjorde, at det har fundet en ny partikel. Herhjemme, der bragte mange medier nyheden, som gudspartiklen er fundet ved SER. Jeg forstår godt, hvis man stopper op, når man hører det ord. Kombinationen af naturvidenskab og et begreb som Gud er en løjerlig sammensætning. Jeg skal ærligt indrømme, at jeg er ikke specielt stor fan af det ord selv. Men jeg synes, det var spændende at tage fat i, hvordan vi rent faktisk stiller spørgsmål i partikelfysikken i dag. Hvorfor er liv opstået? Det er måske et af de mest fundamentale spørgsmål, vi kan stille. For mig der er det tæt kædet sammen med, hvad er meningen med liv? Eller hvorfor er vi her? Det er et rigtig spændende spørgsmål, og mange har gennem historien prøvet at svare på det. Jeg ser mig ikke selv som mere kvalificeret som jer. Jeg tror måske, man er bedre stedt med at møde her, op her en søndag formiddag. Måske, måske ikke. Hvordan er livet opstået? Det ser jeg til gengæld som et helt andet spørgsmål. Det er et spørgsmål om årsagssammenhæng. Et spørgsmål om at kunne kortlægge, hvilke skridt har ført til, at encellede organismer er blevet til det virvar af liv, som vi kender i dag. Og det er et spørgsmål om at kunne beskrive, hvordan uorganisk materiale, aminosyre, rent faktisk har kunne blive til celler. Jeg er overbevist om, at biologer og andre videnskabsmænd vil kunne svare på de skridt med tiden. Men man kan også stille et endnu mere fundamentalt spørgsmål. Man kunne spørge sig selv, hvordan er universet blevet til? Og sådan der. Hvis vi kigger ud af, så kan vi få svar på nogle af de skridt, nogle af de spørgsmål, der skal til at forstå det. Det her billede, det er taget med Hubble Space Telescope, som er en satellit, der hænger i kredsløb om jorden. Det er så at sige en meget kraftig kikkert. Og med den, der har man kigget på et meget, meget lille område af himlen i ikke bare dagevis, men månedsvis. Og optaget alt det lys, der kom fra det lille område. Det er sådan, at lys det bevæger sig med konstant hastighed. Så det vil sige, desto længere væk det, man kigger på, ligger, desto længere tid vil det tage lyset at nå os her på jorden. Hver af de pletter, eller små lyspunkter, I ser på det her billede, det er en galakse med milliarder af stjerner. Det i sig selv er fascinerende, men det er ikke derfor, jeg har taget det med. Det, der er rigtig, rigtig spændende, det er, at de her galakser, de ligger over 13 milliarder lysår fra os. Sagt på en anden måde, har det taget over 13 milliarder år for det her nye lys at nå jorden. Så vi ser altså over 13 milliarder år tilbage i tiden, når vi kigger på det her billede. Det kan lære os noget om, hvordan universet var i begyndelsen. I hvert fald ifølge Big Bang-modellen, som astronomerne bruger til at beskrive universets udvikling. Den anslår, at universet er ca. 13,7 milliarder år gammel. Så det her det er altså lys udsendt relativt kort tid efter universet opstod, ifølge den model. Men der kommer faktisk en grænse for, hvor langt tilbage i tiden vi kan kigge ved at kigge ud af. Universet udvider sig, og det betyder også, at kigger vi tilbage ud i tid, så har det været mere og mere kompakt. Der har været mere og mere energi og partikler samlet på meget, meget lidt plads. Det betyder, at på et tidspunkt, så er alle de lyspartikler, der har været udsendt, de med det samme blevet observeret af andre partikler. Så vi kan faktisk ikke se det lys, der er udsendt ved universets fødsel. Det kan vi til gengæld, hvis vi kigger indad i stedet for. Vi består af molekyler og af atomer. Det er ikke nogen hemmelighed, det har man kendt til i relativt lang tid. Man har også inden for de sidste 100 år fundet ud af, at atomer ikke det mindste verden er bygget op af. Atomer kan deles, de består af en kerne og en sky af elektroner udenom. Og faktisk kan kernen også deles. Den består af partikler, vi på dansk kalder kvarker. Vi er i den overbevisning i dag, som partikelfysikere, at kvarkerne og elektronerne rent faktisk tilhører en gruppe af partikler, som udgør de allermindste byggesten i universet. Tid må vise, at vi tager fejl. For at undersøge det, så vil jeg tage med til
min anden arbejdsplads. Sang. Det er et billede taget fra luften. Sang ligger på grænsen mellem Schweiz og Frankrig. Og det er faktisk hele den lille by, man ser her. Der er over 5.000 forskere tilknyttet stedet fast. Og der er over 150 lande, som har forskere med her. Palæstina og Israel, USA og Kina og Brasilien og lille Danmark. Det synes jeg er nævneværdigt i sig selv. Der er også flere 100 eksperimenter, og jeg kunne ikke nævne, hvad der bliver lavet på alle sammen. Men et af dem har man hørt en del om. Det er en 27 km lang ring, der ligger 100 meter under jorden, på grænsen mellem Schweiz og Frankrig. Det er Genevesøen, I kan se her, og Mont Blanc ude i baggrunden. I den her ring, der accelererer man protoner, brintkerner op, til 99,999% af lysets hastighed. Det gør, at de har enormt høj energi. Og så er der fire steder, man støder dem sammen. Det her billede, det er taget fra opførelsen af et af de steder. Det hedder Atlas-eksperimentet. Og Danmark har faktisk en del af æren for det her eksperiment. Jeg arbejder selv på data herfra. Bare lige for at give jer en idé om størrelsen, så er det her en mand, der står der. Og vi er altså placeret der, hvor partiklerne kommer fra og støder sammen ind i midten. Et helt enormt eksperiment. Det var det samme som Eiffeltårnet, bare det ene sted. Og det er fascinerende, hvordan det at studere verdens mindste byggesten kræver så store eksperimenter. Men det gør det. Der er ikke flere lavt hængende æbler, om man vil. Alt det her er ikke særlig interessant, hvis vi ikke kan give nogle svar på de spørgsmål. Og de svar, det er en fortælling i virkeligheden om partikelfysikkens verdensbillede, som det er i dag. De briller, jeg har på, bunder i, at fysikere vil rigtig gerne forsøge at beskrive noget meget komplekst med nogle simple ligninger. Simple ligninger, hvorfra man kan udlede det komplekse. Det er ikke altid, det går godt, men det lykkes i flere tilfælde. En af de første skridt, der blev taget, det var, at to fænomener i naturen, elektricitet og magnetisme, som man kendte uafhængig af hinanden, fandt man ud af, at man kunne beskrive under én kam, det man kalder elektromagnetisme. Der var altså en kobling mellem de her to fænomener, og man kan faktisk beskrive dem med én kraft, det vi kalder en fundamental kraft eller en naturkraft. Så når vores vindmøller eller kraftværker laver el med turbiner, så er det faktisk elektromagnetisme, der beskriver, hvordan de turbiner virker. Der blev taget flere skridt, og for at gøre en lang historie kort, for det første så har man fundet ud af, at der er fire fundamentale kræfter i naturen. Kræfter, der beskriver alle vekselvirkninger mellem stof, man kan forestille sig. Tyngdekraften har I helt sikkert hørt om. Den beskriver, hvordan min laserpointer vil falde til jorden, hvis jeg slap den. Den beskriver, hvordan to objekter med masse bliver tiltrukket af hinanden. Der findes to andre, den svage kernekraft, som man kender fra radioaktive henfald, blandt andet de processer, der sker i solen, og den stærke kernekraft, som binder de her kvarker sammen i kernen af atomer. Udover dem, så var der de tre partikler, jeg allerede har nævnt, eller de partikler, jeg allerede har nævnt, elektronen og kvarkerne. Det viser sig, at verden er lidt mere kompliceret. Der er faktisk 12 stofpartikler i alt. Elektronen har vist sig at have to tungere partnere. Vi kalder dem myon og tau med græske bogstaver. De minder om elektronen, men vejer mere og opstår først ved større energier, så vi ser dem ikke i vores hverdag. Kvarkerne, U og D, op og down, eller på dansk op og ned kvarken, det er jo dem, der vejer i kernen af vores atomer, men det viser sig også, at de kommer i tre generationer med tungere partnere, der opstår ved større energier. Det er heller ikke nogen, vi ser i vores hverdag, men de er der. Alt tyder til gengæld på, at der ikke er flere end de her stofpartikler. Til sidst er der en lille stribe hernede, jeg ikke vil komme ind på. De hedder neutrinoer, de bliver dannet i radioaktive henfald. Der ryger 1 million af dem igennem mine tommelfingernegl per sekund lige nu. De vekselvirker ikke med stof, stort set, så man mærker dem ikke. De ryger også igennem jeres tommelfingernegl. Men det vil jeg faktisk ikke snakke så meget mere om i dag. Herover er der fire andre partikler. Og man kunne fristes til at tro, at det var til de fire kræfter, de fire fundamentale kræfter, men det er det ikke. Men det er dog sådan, at man har fundet ud af, at man kan beskrive kræfterne som felter. Det er en fysisk betegnelse måske, men det betyder, at man kan bruge partikler til at beskrive, hvordan information kan blive sendt mellem forskellige andre partikler. To magneter, der frastøder hinanden,
har en eller anden form for felt, der skal sende den her information. Hvorfor er det to poler, enten frastødende eller tiltrækkende i forhold til hinanden? Og det er faktisk fotonen, lyspartiklen, der står for den og bærer den information. Nu er det ikke sådan, at hvis I holder to magneter op, når I kommer hjem, at I så kan se en lysstråle imellem, desværre. Det er faktisk det, man kalder virtuelle partikler, så det er form, men de behøver ikke have energi, de behøver ikke komme til udtryk. Men det er vores matematiske måde at beskrive det på, kan man sige. G'et står for gluon. Det er limpartiklen på dansk, som beskriver, hvordan den stærke kernekraft binder kvarkerne sammen. Og W og Z er knyttet til den her svage kernekraft. Det her det udgør stort set moderne partikelfysiks syn på verden. Det er en beskrivelse, som har alle de stofpartikler, vi mener findes, og som kan beskrive tre af de fire kræfter. Og det er faktisk lykkedes at lave den her formalisme, eller den her beskrivelse, under én formalisme. En ligning, som kan beskrive alle vekselvirkninger for byggestenene på allermindste skala. En ligning, der er så simpel, at man kan have den på en t-shirt. Jeg har faktisk taget den med i dag, så I kan se den. Man kan godt lave den på mere kompakt form, det gør den ikke lettere forståelig. Og jeg skal blankt indrømme, der er også flere af de her led, jeg skal hjem og læse på, hvis I bad mig om at klare dem. Der går et håb igen flere steder i den her ligning, og det kunne jeg godt tænke mig at hæve frem. For det er nemlig fortællingen om, hvordan alting får masse og får vægt. Og det er en brik, der manglede i puslespillet for vores forståelse for, eller lad os sige, vores model var rigtig for de tre kræfter. Jeg vil godt tænke mig at starte med en analogi. Hvis man går på stranden, bevæger sig ned i vandet, og går ud, så vandet det går ind til hoften. Så man kunne mærke, at det er sværere at bevæge sig fremad. Der er simpelthen der er mere modstand, der er mere energi. Det kræver mere energi at bevæge sig fremad. Man kan godt forestille sig Higgs-feltet som lidt det samme. For det er det her udtryk, eller det her H udtrykker vekselvirkningen mellem Higgs-feltet og andre partikler. Higgs-feltet er et felt, som hvis det ellers er rigtigt, vores model passer, er overalt omkring os. Og som alle partikler vekselvirker med i mere eller mindre grad, i hvert fald hvis de har masse. Og ligesom at det er svært for os at bevæge os igennem vand, når vi går ud i det, så hvis partikler vekselvirker meget med det her felt, så vil de vil ikke føle noget, men det vil være sværere for dem at bevæge sig fremad. Det vil kræve mere energi, og det er det, vi opfatter som masse og vægt. Så grunden til, at den her falder til jorden, ja, tyngdekraften beskriver det, men det er i virkeligheden Higgs-feltet, som i sidste ende er med til at gøre, at den overhovedet har en masse. Og at jeg falder ned igen, hvis jeg prøver at hoppe. Det sidste brik i fortællingen om vores standardmodel, det er ikke en forklaring af, hvordan hele universet hænger sammen. Men det er en forståelse af tre af de fire naturkræfter, og alle de stofpartikler, vi i hvert fald har set indtil videre, og hvordan de vekselvirker med hinanden. Og Higgs-partiklen er, man kan kalde det materialisering af det her Higgs-felt. Lidt på samme måde som hvis jeg slår en guitarstreng an, så vil resonansen af den streng med en tone, man kan høre. På samme måde kan man godt snakke om, at felter kan resonanser. De kan komme til udtryk, de kan materialisere sig i vores verden, hvis man tilfører energi. Ikke fordi de er i en parallel verden, det kommer til at lyde lidt forkert, men det kan materialisere sig, hvis der tilføres energi. Higgs-partiklen er materialisering af det her felt, så man kunne sige, man kunne vende rundt og sige, ser vi en Higgs-partikel, så er det et bevis for, at det her Higgs-felt er der. Nu har jeg snakket rigtig, rigtig meget om den. Jeg har faktisk taget et billede af den med, eller Higgs-partiklen med, som jeg godt kunne tænke mig at vise jer. Den ser sådan her ud. Hvis nogen af jer er lidt skuffet, så er det okay. Higgs-partiklen er en rigtig tung partikel. Det er en af grundene til, at den har været rigtig, rigtig svær at danne i samme stød. Det kræver enormt høj energi, før den kan opstå. Det betyder også, at den meget, meget hurtigt henfalder til andre partikler igen. Faktisk henfalder den så hurtigt, så vi ikke når at se den i vores eksperiment. Vi når ikke at se Higgs-partiklen direkte, vi når kun at se de partikler, den henfalder til. I det her tilfælde har man kigget efter de tilfælde, hvor Higgs-partiklen henfaldt til 4 elektroner.
Det kan også godt ske ved sammenstød, uden at der behøver at være en Higgs-partikel involveret. Men det er meget, meget usandsynligt, at det sker. Faktisk så det plot, jeg for det første bør måske nævne, at ud af x-aksen, der har vi energi, eller masse, kan man også godt se det som i den her sammenhæng. Op af y-aksen, der har vi antallet af sammenstød, som har givet de her fire elektroner. I løbet af, og det her det er data fra både 2011 og 2012, fra Atlas-eksperimentet på CERN. Man laver cirka 1 milliard sammenstød i sekundet der, nærmest 24-7 hele året rundt. Så det, at der kun forventes cirka 5 sammenstød, viser noget om, hvor sjældent der rent faktisk kommer 4 elektroner ud. Den røde linje viser, hvad vi ville forvente at se, hvis der ikke var nogen Higgs-partikel. Og de sorte punkter viser, hvad vi rent faktisk har målt dernede. Det, der var med til at skabe i hvert fald en del af hororen, det var de her to punkter. Og det ser måske ikke ud af meget, men det, at der ligger to punkter så tæt på hinanden, så relativt langt over den forventede kurve, det var faktisk nok til, at der var en meget, meget kraftig antydning, bare fra det her plot, at man har fået en ny partikel. Man kan måske spørge sig selv, om der er flere andre, der ligger langt fra, men hvis man laver lidt statistikgymnastik på det her, så finder man, at sandsynligheden for, at det her den tilfældige fluktuation, den er mindre end 1 til 1 million. Grunden til, at det blev rigtig, rigtig interessant, det var, at man så det faktisk også med henfald til andre partikler, at der ved lige præcis den her energi eller den her masse var for mange begivenheder i andre kanaler. Og man så det også ved et andet eksperiment, fuldstændig uafhængigt af Atlas, et af de andre steder, hvor man støder partikler sammen. Og de stemte oven i købet overens med massen, hvilket var rigtig, rigtig heldigt, kunne man sige. Til at runde af med, vi har ikke en fuldstændig forklaring på, hvordan universet er opstået. Faktisk langt fra. Vi har kun en beskrivelse af 3 ud af 4 kræfter. Vi har ikke, ærligt talt, ikke nogen idé om, hvordan vi får tyngdekraften med lige i øjeblikket. Der er masser af teorier, men der har ikke været nogen tanke på, hvordan det kan lykkes endnu. Men vi har en beskrivelse, som kan beskrive de allermindste byggesten og deres vekselvirkninger på helt fundamental plan. Og jeg mener, det er et rigtig, rigtig vigtigt skridt i retning af at forstå, hvordan universet er opstået, og bestemt også, hvordan det har opført sig splitsekunderne efter det har været dannet. Med det vil jeg gerne sige.